Jeg kunne godt tænke mig at fortælle lidt om mine erfaringer som en form for, man kan næsten sige, undercover boss. Jeg har en ret omfattende uddannelse. Jeg har faktisk tre uddannelser. Men jeg er veteran, og de ting, jeg har lært med forhandlinger og med, hvordan samfund fungerer, hvordan kulturelle forskelle kan være årsag til for eksempel øget kriminalitet og så videre, ikke? Også styreformer og så videre. Og så er jeg landmand, det vil sige, at jeg har indsigt i vores industrilandbrug, bankernes måde at drive det på, fonde og så videre. Og så er jeg designer, og en designer kan jo et eller andet sted både se en produktlinje, men også se et selskab, hvordan de lancerer noget ny teknologi eller medicin eller et eller andet. Så egentlig ved jeg rigtig meget om det emne, der hedder sociologi, kan man sige. Altså, hvordan fungerer vores samfund? Det, jeg godt kunne tænke mig lige at adressere, det er, at politi rundt omkring, både i USA, men også i Tyskland, der findes en ny type form for kriminalitet. Normalt snakker vi om en klient, der bliver snydt for noget, eller en klient, der snyder nogen. Altså lad os sige socialt bedrageri, ikke? Der er det typisk klienten, der måske har arbejdet ved siden af, eller flere adresser, eller bor sammen med en osv. Men der er en ny type kriminalitet, og det er fordi, at de kasser, som staten har til omsorg, er temmelig fulde. Der er masser af penge til medicin, til pleje, til steder, hvor man kan bo osv. Det er også en industri, hvor man kan sige, at der er nogle sidevirksomheder. Det er advokater, det kan være hushandel, det kan være taxa, det kan være revisorer osv. Så der er en masse industri omkring det at være eller blive gammel og syg. Eller være født med et handicap. Så er der de lidt mere specifikke ting, som ID-tyveri, fjendtlig overtagelse af formue, pædofili over for ældre, handicappede børn osv. Det jeg kan se, der stiger nu, det er, at man laver bedrageriforretninger. Altså man laver bedrageriforretninger omkring en handicappet, en ældre, et barn. Det vil sige, at man blåstempler et bedrageri. Man kan også sige, at det kunne også være, at man placerer en handicappet eller et barn på en institution uretmæssigt. Men at der er det, man kalder benefit, altså der er nogle sideindkomster ved det. Man kan også sige, at en anden type bedrageri, det er, at man opretter en institution, og så trækker man penge ud til de her klienter. Men de klienter, de flytter rundt mellem forskellige institutioner. Det vil sige, at nu, det er næsten sådan lidt en form for bolighajsfunktion plus fondtilskud. Det vil sige, at den institution har nogle patienter eller klienter, men de trækker penge ud på en anden adresse også, og måske tredje og fjerde. Det vil sige, at i USA har man registreret, at der er børnehjem og hjem for alkohol og stofmisbrug, hvor man simpelthen flytter klienter fra sted til sted, og dermed trækker penge ud af systemet. Hvis man så forestiller sig, at de børn eller de ældre og handicappede aldrig nogensinde skulle have været på institution, så begynder det at minde ret meget om sådan en form for traffic, altså handel med mennesker. En anden ting, jeg har lagt mærke til det her, der er, nu har jeg mødt det nogle gange efterhånden, der er nogle typer i vores samfund, som lad os sige, jeg skal have en hest opstaldet, eller jeg skal finde en bolig. De her mennesker, de vurderer på grundlag af informationer, de får afsted fra, at den her person er en svag person. Retsligt set, mentalt svag. Og der kan de her personer finde på at ligesom nænse kontier. Om det så er alene, hvad kan man sige, det du skal betale, der er for højt, eller du ikke får den ydelse, du har forventet, eller om det er din formue, de går efter, der er nok sådan en blanding af det. Omkring IT-kriminalitet, alt hvad der hedder IT, NemID, din e-mailadresse, dine personlige oplysninger, alt det, man skal egentlig som udgangspunkt tro, at der er nogen, der kan misbruge det.
Fordi det der, man siger det dark web, eller det mørke net, det har folk ofte en opfattelse af, at det ligger et stykke væk. Altså det er noget, man skal opsøge for at komme i kontakt med. Det er ikke rigtigt. Et simpelt forkert Google kan adresse, det vil sige, at du skriver en e-mailadresse, eller du skriver et selskabsnavn, et eller andet. En enkelt slåfejl kan faktisk sætte dig i forbindelse med det, man kalder ulovlige netsider. Det kan også være nogle gange, at netsiderne kommer til dig, altså at du bliver udsat for et angreb. Og der kan man sige, at der er ikke nogen, der har skyld i det her andet de kriminelle. Det de gør, det er, at de gerne vil have oplysninger. Derfor skal du aldrig oplyse dit CPR-nummer på telefon eller e-mail, eller din NemID-adresse, eller din rigtige adresse. Din bank har din CPR-nummer, og din bank har din adresse. Så du skal aldrig oplyse det. Hvis du skal snakke med nogen om vigtige ting, altså lad os sige din bank, eller kommune, eller læge, så er du nødt til at komme afsted, tage en taxa og få et møde aftale inden. Det duer ikke at sidde og kommunikere, når man er alene på telefon eller på mail. I dag i Danmark, der er der rigtig meget kriminalitet. Det er kopivarer, det er inden for områder, som man vil normalt kalde annoncehajer, bolighajer, hacker, kargotyveri, ikke godkendte varer osv. osv. Det betyder, at det er blevet mere, måske mere svært. På den anden side kan man sige, at de få, der har måske været en periode, hvor man glemte, at sådan var der også under krigens tid. Under krigens tid var der ret meget sorthandel, fordi der var ikke andet. Man kunne ikke få fat i det, man skulle bruge. Man kan sige, at det måske ikke ændrer sig helt så meget, som vi gerne vil tro. Så man kan sige, at man skal egentlig passe på, og man skal også passe på, hvad man køber. Altså, der er kopivarer derude, som er noget lort. Vi har et problem i øjeblikket, for eksempel med cigaretter, fordi at staten har lagt så meget moms på, at almindelige mennesker faktisk ikke har råd til at ryge. Og almindelige mennesker, der ikke har råd til måske at spise man siger generelt, at cigaretter, ligesom den gamle udgave af Coca-Cola med kokain i, cigaretter gør, at man måske kan koncentrere sig lidt længere på sin arbejdsdag. Der er nogle stoffer i, der gør, at man bliver hængende lidt længere. Sådan er det. Så man kan sige, at der hvor de fornuftige måske spiser større måltid og falder i søvn, der holder cigaretterne folk kørende til lidt senere. Derfor synes jeg også, det er unfair, at man har ikke så hård beskatning på alt. Altså, der er meget medicin, der er billigt. Penodiler for eksempel, kunne man sige, burde det ikke også beskattes, hvis det andet er. Men det, der er problemet, det er, at der er masser af kopivarer, fordi de er så dyre. Og det vidste staten jo egentlig godt, at der ville komme en masse kopivarer. Så jeg synes egentlig, man skal sætte priserne ned. Det er ikke fair, at alle dem med knallerter og cykel skal betale for bilerne. Det er heller ikke sundt at køre på en motorvej, kan man sige. Men det der med skat og moms, der er helt klart også en del folk, som gerne vil have fat i et ID for at lave et CVR-nummer, for at lave et mobilabonnement, de kan bruge andre steder, endda også et pas nogle gange. Det vil sige, at man skal beskytte også altså billeder osv. Men det der er med det falske ID, det er, at man kan bruge det andre steder i verden. Det vil sige, at det er også nogle gange årsagen til, at en dansker bliver anholdt uretmæssigt, fordi der er simpelthen nogen, der har misbrugt hans ID. Og det kan være svært nogle steder at bevise, hvem man er. Ikke? Det der med ID, jeg håber lidt på, at Danmark dropper det der sygesikringsbevis, fordi det er sgu roden til alt ondt. Der er ikke noget billed-ID på. Det er for nemt at kopiere, og det er for nemt at give falske oplysninger på. Det vil sige, at det er nu en, der bedrager dig, så vil vedkommende måske ringe ind og udgive sig for at være sociohjælper eller læge eller et eller andet, og bilægge en masse oplysninger, som skader dig. Så egentlig vil jeg helst have, at man havde et billede i det, og er der vigtige oplysninger, så skal folk træde frem med billede i det.